Vi lægger kajen bag os i Middelfart, hvor strømmen i Lillebælt tager fat. Som medlemmer af Middelfart Sejlklub er dette vores hjemmebane, porten til et af Danmarks smukkeste og mest dynamiske farvande. Når vi sætter kurs sydover, sejler vi direkte ind i Danmarks historien. Netop her, ved Brandsø og Wedellsborg, udspillede dramatiske dage sig under svenske krigene i den iskolde vinter 1658. Svenskerne forsøgte at krydse Lillebælts is via Brandsø, men i de første forsøg blev den svenske overmagt holdt heroisk tilbage af fynske bønder og strandvagter, der forsvarede kysten. Senere kom svensken dog over. Vi runder det åbne landskab ved Helnes Bugt, hvor der er mulighed for at lægge ind ved Falsled til en gourmetoplevelse på kroen eller bare en god is på havnen. Herefter runder vi pynten ved Horne og kommer for alvor til de idylliske små øer i det sydfynske øhav. Her mødes man som tilsejlende gæst af en udtalt gæstfrihed og dyb ro, også uden for den absolute højsæson. I dette farvand ledes tankerne naturligt hen på de stolte, fynske søfartstraditioner. Det gælder særligt for Ærø med de gamle skipperhuse, men i høj grad også for Svendborg, som er det endelige mål for vores sejlads i dag. Her holdes de maritime traditioner i hævd. Selvom denne tur begynder i dagslys, er der en helt særlig magi ved at lade turen fortsætte ud i mørket. Natsejlads styrker alle sanser. Når solen går ned, skærpes hørelsen, og du mærker båden på en helt ny måde i den klare, friske natteluft. Det er her, det gode kammeratskab for alvor bliver cementeret i stjerneskæret. Vil du selv med på eventyr i vores smukke nærområde? Så bliv en del af fællesskabet i Middelfart Sejlklub. Vi har sejlerskole til dig, der ikke har sejlet før, og intense kapsejladser til dig, der har lyst til konkurrence frem for tursejlads. Her er alt, hvad et sejlerhjerte begærer. Vi ses på vandet.